Jeg vil gerne fortælle, hvordan man ganger to brygger med hinanden. I det her tilfælde har vi på den ene side en halv, som vi skal gange med 2/3. Det første jeg gør, det er at stille bryggerne på en fælles brygstreg. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg ganger tæller med tæller og nævner med nævner. Tæller gange tæller, det giver 2, og nævner gange nævner, 2 gange 3, det giver 6. Så vi har altså en bryg, der hedder 2/6, og den kan jeg så forkorte med 2, så jeg får bryggen 1/3. Så resultatet er 1/3.